Og nu er det jo altså der, vi skal have fordelt pointene. Simon Ammann, hvis han altså bare havde fået de der nogle 130-40 point, som han missede i Oberstdorf på grund af styrtet, så ville han have været godt kørende, fordi han er altså... nej, ikke igen, ikke igen, ikke igen! Nej. Og den her gang bliver han altså liggende. Nej. Han styrtede i Oberstdorf, startede firebakturneringen med styrt, og gør det igen, og den her gang, der bliver han altså liggende. Au, hvor jeg hader den her slags situationer. Han fortalte efter hoppet i Oberstdorf, at han var kommet lidt for langt frem på tæerne, havde ville det for meget. Og sådan er det jo, og det er jo altså nærmest den største risiko for en hopper i superform, det er, at han ved, at han kan det. Og jeg kan altså ikke lide det aktivitetsniveau, som der er nede i omkring ham nu. Som altid staben, den medicinske stab, rigtig hurtigt ude omkring den meget sympatiske schweizer. Og proceduren er jo altså, nu som jeg har været inde på før, når der er styrt i skihop, så er det altså at få selvfølgelig det medicinske personale hurtigst muligt hen, man får fikseret nakken